Godmorgen og velkommen til vloggen. Jeg er i De Forenede Arabiske Emirater, og i dag der skal vi op på en lille bådtur, som faktisk ligger i Oman. Så vi skal krydse grænsen i den nordlige del af Emiraterne. I dag der skal vi forhåbentlig ud og se nogle delfiner. Det er i hvert fald det, der er planen, og så skal vi sejle i en 3-4 timers tid. Og forhåbentlig så får vi også lige mulighed for at snorkele lidt. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Der er virkelig flot her. Vi lige holder lige en pause. Jeg er sådan set på vej med transfer her. Vi har bare lige derinde at få en kop kaffe, og så skal vi videre. Så er vi kommet til Oman og på den her båd, vi skal sejle på de næste mange timer. Lige nu der befinder vi os i et område, som også bliver kaldt det arabiske Norge, som, ja, som I måske kan se på naturen, så er det sådan nogle ret store fjeldagtige lignende, hvad hedder det, bjerge. Vi får mulighed for at dykke to gange, og forhåbentlig kommer til at se nogle delfiner. Jeg snakkede lige med kaptajnen, og han sagde, at der er rigtig, rigtig gode muligheder for, at vi ser delfiner hernede. Hvis man er her i Dubai, så tilbyder Atlantis Rejser sådan en tur til det område her. Det er virkelig, virkelig flot område, og glæder mig bare til at komme i vandet også. Okay, vi er lige ved at sejle forbi en gammel ø, som de kalder Telegraføen. Den forbandt for omkring 100 år siden Asien og Europa. Asien, det ligger den her vej, og Europa, det er den vej her. Og hvis man fortsætter den her vej over, så kommer man til Iran. Men den her ø, der lagde man simpelthen nogle store kabler under vandet. Og det var et kæmpe, kæmpe projekt at få de her kabler til at forbinde Asien med Europa, som på det tidspunkt var ret strategisk for området. Prøv lige at se vandet her. Det er helt fantastisk. Det her, vi skal hoppe i. Prøv at se her, allerede en masse fisk hernede. Og jeg har selvfølgelig mit GoPro med, så lige om lidt så hopper jeg i og prøver at fange nogle af de her smukke fisk. Så har jeg været ude og snorkle lidt. Virkelig, virkelig flotte fisk, der faktisk var. Og de kastede lidt mad ud til dem, så de samlede sig sådan rundt om båden. Jeg var også lige hernede ved reglingen, som I kunne se her til sidst, hvor de også spiste mange af de alger, der er på båden og sådan noget. Det var virkelig flot. Han sagde guiden, at der måske var, hvad hedder det, hajer her. Men desværre så ikke nogen. Eller det er måske meget godt i virkeligheden. Jeg ved ikke, om de er farlige her. Men i hvert fald rigtig, rigtig fed oplevelse. Vi kommer også til at snorkle et andet sted. Håber måske at komme til at se nogle skildpadder. Det sagde han også, man kunne være heldig at få her eller finde her. Så det må vi se til senere. Så er der mad her, prøv lige se. Kan man ønske sig mere? Jeg har lige set delfiner, de smukkeste fisk. Jeg sidder bare herude på spidsen af båd og spiser
det lækreste mad. Jeg tror ikke, man kan få det bedre. Jeg får at vide af guiden, at det er et meget øde sted, det her. I kan se det område her. Der bor nogle enkelte fiskere, men ellers så bor der slet ikke nogen i det her område. Grunden til, at der er så rigtig mange bjerge her, det er, at den afrikanske kontinentalplade, den går under den asiatiske. Så på den måde, så skyder der så mange klippeformationer op her i det område her. Ja, det er virkelig, virkelig flot. Man kan godt forstå, hvorfor de kalder det der arabiske Norge. Lige nu er vi faktisk på vej ud for at prøve at se, om vi kan finde nogle hajer. Han sagde, at det kan der faktisk nogle gange være herude. Men når det blæser så meget, så har hajer det med at dykke ned. De er ikke så glade for de her bølger op i overfladen. Så chancerne for, at vi ser nogen, er nok ikke så store, men de vil prøve alligevel. Okay, det der sker lige nu, det er, at vi er kommet ind i en bugt, hvor der skulle være nogle hajer. Der er nogen, der lige har set dem være herinde ved kystlinjen. Og på engelsk, der kaldes de reef sharks. Jeg ved ikke lige, hvad det engelske eller den danske oversættelse er. Jeg må lige tjekke, når jeg kommer hjem. Men de skulle være lige herinde. Okay, nu kan man se dem. Det er de. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Der. Lige der. Except if you want to wait till I talk, then yes, you can go. We can go? Yeah. Enjoy it today, sir. Very much. I'm looking for it. Så er vi på vej tilbage til hotellet. Bilen holder lige herovre. Vi holder en lille pause. Der var lige nogen, der skulle smides af inde på det her hotel. Jeg har haft lidt tid til sådan at reflektere over min rejse. Nu har jeg været afsted i godt og vel 3,5 uge. Og jeg kan mærke, hvordan jeg nu sådan trives bedst på rejserne. Og jeg kan mærke, at de gange, hvor vi sådan kommer virkelig ud med naturen og de lokale steder, det er der, hvor jeg synes, det er det fedeste rejse. Ikke alle de her overdådige hoteller, som jeg har besøgt rigtig mange af, og der har også været rigtig mange fine og sådan noget. Men det her at komme ud og sejle og mærke det lokale miljø, det er helt klart den måde, jeg bedst kan lide at rejse på. Så er jeg kommet til hotelværelset og sidder lige og redigerer. Jeg sidder og redigerer et par timer nu cirka. Og til jer hardcore følger her, så er der altid lige sådan lidt refleksion over min redigering, og også velkommen med lidt tips og sådan noget. Jeg starter altid lige med nogle af mine yndlingsklips, og det bliver faktisk et af dem. Det var den her fra båden. Den enorme sød, den kat, da vi ankom med båden, så sad den bare og ventede på os, og virker som om, den var vant til at blive fodret der. Jeg synes nogle gange, de bedste klip, de kommer ikke, når man sådan forventer det. Det er bare sådan rent tilfældigt, jeg lige havde mit kamera der. Jeg ikke altid lige har kameraet ved hånden, når jeg sådan går rundt forskellige steder. Og det andet, det var selvfølgelig delfinerne, som var dagens mål. Og første gang, jeg har set delfiner i det vilde. Det var også en rigtig, rigtig stor oplevelse at se dem. Og det var rigtig, rigtig svært at filme også, fordi de er altså virkelig, virkelig hurtige. De kommer op til overfladen sådan ganske hurtigt, og så forsvinder de igen. Og tit så er de sådan et godt stykke fra båden, så det er ikke altid lige, man sådan kan se, når man står med et zoomobjektiv og skal fange dem. Men heldigvis så lykkes det at få nogle billeder. Et rigtig godt tip her i den her sammenhæng, det vil helt klart være at skyde i 120 fps. Altså jeg skyder her i slow motion. Det gør, at jeg kan gøre sådan, så billedet ikke ryster så meget. Nu kan jeg tage et klip her og sætte i normal tempo. Så kan se, hvor meget det ryster. Det er ikke så behageligt billede at kigge på, men nu sætter vi det ned med en fjerdedel hastighed. Ja. Så kommer der lige fuldstændig mange flere detaljer i billedet. Men jeg vil runde vloggen af. Håber, I møder den. Og i morgen, der skal I have lov at se lidt mere af Emiraterne. Det var ikke så længe, før jeg skal ind i centrum. Nu kan I se byen herude. Nu begynder jeg sådan at nærme mig derindad, så det kan I godt glæde jer til. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Men håber, I nød vloggen i dag. Vi ses om ikke så længe. Ha' det godt. Hej.